Men vi havde jo snakket om at grave strøm ned derover til at spike. Kan du så spike herfra i stedet for? Jamen, så, vil jeg så vi hører kun at grave på den ene side. Flemming Bæk har allerede massevis af jern i ilden. Ja, det er noget, vi kan finde ud af i fællesskab, hvis jeg sætter arbejdskraft til råd, og du har maskiner, eller hvordan gør vi sådan noget med at grave? Ishøj Kommunes nye fritids- og idrætsinspektør skiftede tidligere på året til byen fra en lignende stilling i Nordsjælland. Det er super. Det var stort set de samme arbejdsopgaver, som jeg har været igennem min menneskealder i Helsingør Kommune. Og det kunne jeg godt tænke mig med den erfaring og den bagage, jeg har med i mig i kufferten, og få udviklet Ishøj til at favne mere. De seneste cirka 35 år har Flemming Bæk huseret i Helsingørs fritids- og foreningsliv, hvor han til sidst havde ansvaret for at lede deres mange idrætsanlæg. Men jeg har jo ligesom været den her øvelse igennem før. Men jeg tænkte også på stadion i Helsingør og alt det her, med alle de krav der til. Så ikke fordi jeg tror, jeg er verdensmester i det, men det er meget rart, at man har prøvet det før. Jeg ved, hvad det betyder for foreningslivet, og der er et godt samspil mellem kommunen og foreningerne. Foreningerne består af mange ildsjæle, som ved det rigtig godt, og det kan godt være lidt op ad bakke, hvis der er for meget bureaukrati eller noget, så det er rigtig vigtigt. Som foreningsmand, som jeg selv er, jeg er formand for Helsingør Firmaidræt med 4.500 aktivitetsmedlemmer, så jeg ved, hvad det betyder at have nærkontakt. Det er ikke sikkert, at alt kan lykkes, men bare det, der er en god dialog. Har du en forbindelse til kranfirmaer, der kan løfte sådan en container der? Selvom det hele måske kan virke lidt nyt, så har den 57-årige fritidsinspektør faktisk en forbindelse til egnen. Jeg har snakket med mine forældre om det, så sagde de i Tranekilde, jamen der har vi kørt der rundt i barnevogn. Jeg er født og opvokset i Vandensbæk lige ved siden af, og mine forældre har en sejlbåd, hvor vi er vandet i Vandensbæk Havn. Så, og jeg har været ned og kigge på stranden. Den er jo helt fantastisk i Ishøj, så jeg skal da have min kajak ud og fiske herfra. Jeg har sådan en fiskekajak, så jeg skal da ud og nyde naturen i Ishøj. Skal vi gå over og kigge på kunstgræsbanen? Ja. Byens mange foreninger kommer formodentlig til at se meget mere til Flemming Bæk, som tiltrådte sin stilling i august måned. Jeg vil meget gerne være i nærkontakt med dem, og jeg går også rigtig meget op i, at vores halvpersonale og vores teknisk servicepersonale snakker med foreningerne, fordi det er der, hvor man får den gode dialog. Det der med en mail, det er nemmere at snakke sammen. Så foreningerne vil helt sikkert mærke noget mere nærkontakt, og det er også den vej, det skal gå. Det her med at se dele sol og vind lige, det synes jeg er fantastisk, og så have med frivilligheden at gøre, det så kan jeg næsten ikke. Det er lige før, at mit arbejde er min hobby. Som inspektør på både fritids- og idrætsområdet venter der både et omfattende og alsidigt arbejdsliv, som også bringer ham rundt til flere adresser i byen. Det bliver også en stor mundfuld for mig at se alle de her klubhus og idrætsanlæg, der er rundt omkring. Nu står jeg jo også for Bredkærgård og svømmehallen. Der skal jeg jo også have min gang. Og vi har også en café, vi har overtaget herinde, der er blevet kommunalt drevet nu. Det er også vigtigt for os at få gang i caféen. Det er jo faktisk vores nerve i idrætscentret her, hvor vi står nu. Det er altså ikke kun en udadvendt, samarbejdsvillig, men også yderst ambitiøs inspektør, der er kommet til Ishøj. Søren og jeg har fået tilbud på en paddlebane. Jeg har en lille drøm, men det ved jeg ikke, om jeg kan få ført ud i livet her. Det var blandt andet af paddle, som er i stor fremgang. Tænk så, hvis man kunne få det iværksat her, men det er jo et helt andet hierarki, der skal aftale og vedtage sådan noget. Men man kan jo støbe nogle kugler på en eller anden måde. Jamen, jeg havde en lille idé om, man kunne lave sådan et ønskekatalog til byrådet, som de kunne plukke fra. Og så havde vi det klar. Den er du helt frisk på. Og så et idrætssekretariat, hvor foreningerne kunne mødes, hjælpe hinanden med kasseopgaver, hjemmesider osv. Det behøver ikke altid være kommunen, der skal hjælpe, men hvis foreningen kunne hjælpe hinanden ved at kunne mødes og få råd og vejledning til betalingsløsninger via net eller noget andet, eller simpelthen bare komme forbi og få en kop kaffe og tale med, jeg plejer at kalde det, lidelsesfæller, der har de samme udfordringer, positivt men. Men er det ikke det, vi gør? Jo. I måde. Godt at tale med dig. Hej.